Vi er på. Vi skal lave norsk kompola. Kompa. Kompa. Ja, kompa. Kompa, som er en traditionel ret i Norge. Det bliver spændende at se, om det bliver godt. Jeg glæder mig mega meget. Men vi starter lidt tidligere med madlavning i dag. Så vi kunne godt tænke os, Christine og Christines bedstemor, kunne godt tænke sig at vise, hvordan man laver det. Og hvis I filmer herned, det vi har gjort, det vi har taget. Hvor mange kartofler har vi taget? 1,5 busse. Kommer vi helt over det? Vi har taget en masse kartofler. Ja. En masse kartofler. Og så har vi kørt dem igennem en foodprocessor. I sådan igennem sådan en her, kan I lige se. Så det er blevet revet. Er revet kartofler. Og så har vi puttet det, så er det puttet her ned i. Forklar. Skal jeg se. Og så presser man simpelthen kartoffelstrimlerne i et fork, i et klæde. Kalder man det det? Ja. Et klæde? Ja. Og så får man noget vand af en slags. I Norge så kalder man det for fille eller kløt. Kløt. En kløt. En kløt. Lav en kløt. Kan man bruge kartoffelvand eller noget? Ja, det kan det. Og når man har gjort det, så ser det sådan ud. Det ligner helt revet ost. Jo da. Så dårlig ost. Lidt salt. Helt vegansk ost. Så skal der lidt salt i. Himalaya. Direkte fra bjergene. Ja. Vi var jo bitter tidlig. Ej, det er spændende. Salt. Har du grønt? Ja. Og det gjør det jo lettere når det... Dette er en glutenfri oppskrift. Så da kjører vi litt havregryn her, så det blir litt mer klissete. Lettere å holde formen. Så vi putter litt havregryn her nede i, så det kan sånn klistre litt bedre. Ja. Sånn litt. Sånn, sånn. Lige en skjert. Ja. Og så kommer der noget... Hvad er det for noget? Det er glutenfrit mel. Det er ikke vanligt. Glutenfri mel? Det bruger vi ikke i Norge. Det er bare Christine, som bruger. Det er for os veganere her. Ja. Og så glutenallergikere. Ja. Det er jo det. Men man kan også bruge almindelig mel. Ja, er det ikke rigtigt? Ja, vanlig hvetemel. Ja. Man kan også bruge almindelig mel. Så vi er spændt på, om den glutenfri bliver normal, eller... Ja, jeg vet ikke, om man tager ud nu. Hvor da? Man skal jo komme med mjøl, ja. Nej. Ja. Sikker er jeg, at... Ja, sådan, vent. Jeg tror, jeg må tage det med hånd. Jeg kan gøre det med. Med hånd? Mhm. Men jeg tror, du må tage det med hånd. Ja, knurre. Ja, ja. Ja. Ja, for det var veldig... For å få kjenne at du er rett til... Jeg tror ikke det blir noe smak i det. Ikke si sånn. Kæmme, det er jo en. Jeg kan klæde... Nej, der er for det kan... Ej, det bliver godt, det bliver godt. Det kan jeg mærke. Det. Jeg kan mærke. Jeg kan mærke. Skal vi have mere... Er det ikke klottet, altså? Jeg tror faktisk, som jeg hadde... For å få det enda mer klissete, så skulle man ha kjørt... Fått havremel. I stedet for gryn. Men kartoffelstivelsen, den klistrer også lidt i sig selv, ikke? Det er sandt. Den klistrer jo. Ja, ja. Så det burde jo, burde jo blive godt. Så det er jo et eksperiment, at det her glutenfri veganske kompe. Ja, det er jo det. Det er et stort eksperiment. Ja, men dere burde hatt noe på siden, egentlig. Ja, men vi ordner det. Jeg synes jo det er det som er godt med sukker og smør. Det er jo dødt godt. Tyttet er sult. Ja, det er jo. Ja. Skal du ha mer mel, eller er det ikke litt? Jeg må kjenne. Det er greie. Så bra. Så kan man lave gode snebolde. Mm. Kartoffelbolde. Ja. Du må ikke kaste dem efter mig.
Det går ikke. Nej, det går ikke. Det er simpelthen så synd for de der kartoffelbolle, hvis de skulle ramme mig. Skal de være større eller? Jeg tror, det er ikke. Sådan er små. Der er mange her. Mm. Det er en norsk kumpe. Hold det op. Er det ikke sådan, man siger det? Og så laver man sådan nogle boller her. Ligesom hvis du skulle lave en snebold. Snebold? Se, hvor god det bliver. Se, en rigtig god snebold, det der. Snebold, ja. Så former man den. Og ned i vandet her. Varmt vand. Er der andet end vand i? Jamen, vi har det lidt veganske bouillon. Eller krydderi, urtekrydder. Urtekrydderi eller bouillon. Det bliver legendarisk, det her. Vi skal se, at alle... Nu kommer alle i Danmark til at lave kumbola. Vi kommer til at sælge det på menuen også, i varmedisken. Ja. Det er bare godt, dette må. Ja. Og når de så kommer herned, hvor lang tid skal de koge i det der? Det er bare en af dem. Nu går det en time. Ja. En time? Lager du det større, så er det jo ja. En og halv. Nu er der ingenting i det. Når du har kørt det, så må de koge en og en halv time. Ja. Mm. Det har du vanligvis kørt i, men det er ikke et opgave. Jeg troede ikke, de var så store. Ja, men... Jeg troede, det var sådan nogle små nogen. Men de er egentlig andre større. Ja, de er større. I virkeligheden kan det være sådan, hvis du har kørt det. Er det rigtigt? Så det ser jo lidt mindre mini. Jeg troede bare, det var sådan små, små søde runde bolde. På Vestlandet lager de vældig små, og min lager vældig store. Ej. Sådan, perfekt bolle. Du, nu glæder jeg mig helt vel. Det bliver okay. Godt. Jeg begynder at blive sulten, bare for at der er så længe siden. Er der mere, vi skal gøre nu? Altså... Nu er det